der er ikke nogen, der kan lide mig, altså. Og så i onsdags, nej, i torsdags, da jeg var ude at købe ind, ikke? Og så skulle jeg bare lige købe nogle kartofler og noget æg, altså. Så kunne man det meste lave så et spejlæg, ikke? Altså, der er ikke ligefrem råd til laks eller oksestreg, vel? Og så selvfølgelig nogle smøger. Og så da jeg så kommer op til kassen, så stikker jeg så hånden ned i lommen, ikke? Og så kan jeg så se, at min punkt, den er blevet stjålet. Jeg ved ikke, om du har læst om det, men der har stået rigtig meget om at der er lommetyve i omløb og sådan noget, ikke? Og så står man der, man, altså, no money, og så var det, jeg tænkte på dig, Inge-Lise, ikke? Altså, du er den bedste socialrådgiver, jeg nogensinde har haft. Seriøst, altså. Og så tænkte jeg, om jeg måske kunne få et forskud på kontanthjælpen. Nu hvor at der bliver snakket så meget om, at man skal tage sig af de udsatte grupper og alt det der, ikke? Men jeg er også helt alene, ikke? Du har da en datter? Jo, men altså, hun bor helt over i Jylland, ikke? Og det er skide dyrt at tage derover. Altså, der er ikke noget tilskud eller noget som helst til det. Hun har også kun 5 år, ikke? Altså, hun har ligesom ikke nogen penge. Nå, jeg mener bare, at du er jo ikke alene. Det kan godt være, hun savner sin far. Kunne bare blaffe derover. Blaf? Altså blaffe? Jamen, det kan jeg jo ikke. Altså, der er ikke nogen, der gider til sådan en så meget op. Jamen, Kenny, du kan ikke få nogen penge nu. Og jeg tror ikke rigtig på den historie med lommetyven. Jeg kan også se, at du har helt røde øjne. Jeg tror, du har drukket lidt. Ved du hvad? Nogle gange så er du simpelthen sådan en dum kælling, du er. Ved du hvad, nu stopper du, Kenny. Nu taler ordentligt til mig, ellers så kan du gå ud. Er der måske ikke noget, der hedder ytringsfrihed i det her land, eller hvad? Jo, det kan jeg da høre, der er. For dig. Nå. Men jeg skal jo tale til mine klienter i en ordentlig tone. Nå, skal du det? Så kan du få ytringsfrihed af mig. Hvad er det, du gerne vil sige, Inge-Lise, hva'? Hvad er det, du gerne vil sige, hva'? Værsgo, her har du din ytringsfrihed. Du er et fjols. Og du er så fuld af løgn. Og du tager ikke noget... Du arbejder sort for din onkel, ham vognmanden, ikke? Flyttemand. Jamen så flyttemand, for helvede. Det er da lige meget, hvad han er. Du tør ikke se din datter. Og du tror, du snyder systemet, men du snyder dig selv. Det er med strengt, det der. Det er ytringsfrihed, Kenny.